Det er træningstirsdag, og jeg er nede og træne brystdag, og jeg tænkte mig at vise dig min foretrukne brystøvelse til, hvordan at du får et stort bryst herinde, sammen med oppe bryst, og sammen også få den nedre bryst. Og det er det, alle os fyre gerne vil have. Og vi er inde i Lunds gym. Musikken er lidt høj, som du kan høre, så derfor smider vi mit eget musik på, og så går jeg i gang. Så sidder jeg på den her nedre del af bryst, den her, som der giver det der flotte look. Jamen så er den her øvelse dips til bryst rigtig god. Og når du kører den, så sørg for at holde albuerne ude, læner lidt fremover, så mærk at brystet arbejder. Så det er ikke en tricepsøvelse, det her, det er en brystøvelse. Lad mig lige prøve at vise den igen. Det er godt for. Godt nok, den øvelse her, jamen der går jeg meget op i at skabe kontakt til brystet. Der er rigtig mange, som at når jeg træner med dem, eller personlig træning, når de skriver til mig, så siger de, når de træner brystet, så skal de også mærke det meget i skulderen. Så i den her øvelse vil jeg prøve at vise dig, hvordan du skaber rigtig god kontakt, og faktisk kan mærke dit brystarbejde. Hvis du ikke kan mærke dit brystarbejde, så vokser det heller ikke lige så hurtigt. Så den her øvelse, den er rigtig, rigtig god. Det jeg gjorde, det er, når jeg ligger ned, så slapper jeg af hver gang. Normalt lader man sig der timeren til, man skal altid have brystet spændt. Ved at du lige slapper af i brystet, så skal du mærke, at det første du gør, det er at skabe kontrakt til brystet. Og så presser du ned og slapper af. Mærk, du rykker den bare lidt for at mærke, okay, brystet har kontakt. Og så presser du. På den måde, jamen, så bliver det ikke bare op og ned rutinen, du kører. Men faktisk, du mærker, at du har kontakt til brystet, inden du presser. Og det er rigtig godt. Rigtig vigtigt. Så prøv den her øvelse, og så giv mig en feedback nedover, når du har prøvet den. Husk at skrive kommentarfeltet, og husk at tagge din bro, du vil prøve det her med. Alright, når vi snakker om hypertrofi, altså det der med, at vi gerne vil vokse, ikke styrke, men vokse og blive større, jamen så har vi altså to muskelfiber. Vi har det røde og det hvide. Og når man træner tungt, så er det primært de hvide muskelfiber, man bruger. Så derfor kommer vi også til at lave en øvelse nu, hvor jeg laver en 25-30 reps med primært de røde muskelfiber. Så en vigtig ting, det er, at du ikke kun træner low reps, det der 8-12, men prøv også at komme op i de højere antal reps, måske 20-30. Altså prøv at mærke, hvordan det føles. Det føles som en helt anden måde. Du kan ikke løfte så meget, men det brænder. Så prøv at se det her. Næste tip her, jamen det handler om at kontrollere øvelsen. Mange mennesker, når de træner, jamen så kører man bare den op og ned. Og det eneste, man tænker, det er, at den skal fra A til B. Prøv i stedet for at tage lidt mindre kilo på, og så virkelig køre den langsommere op og ned. Og prøv at mærke, at musklen arbejder. Det eneste, du
faktisk fokuserer på, det er ikke, hvordan du kommer fra A til B, men mere, at du kan mærke, at du bruger brystet, når du faktisk træner. Så kontroller vægten. Tag altid en vægt, du kontrollerer, okay? Det er det bedste tip, jeg kan give dig. En vægt, du kan kontrollere. Så lad os hoppe op. Du har i hvert fald set min brysttræning. Det her, det er ikke en brysttræning, jeg ofte vælger at lave, fordi at den virker rigtig godt for mig. Så nogle få point der. Sørg for at lade være med at vælge en vægt, du ikke kan kontrollere. Sørg for at lave low reps, altså sådan 6-12. Og sørg også for at lave de der 20-30. Altså reps, så du både stimulerer det hvide og det røde. Og jeg er så meget 80 med dig. Tag din træningsbody, hvis du kunne lide den, eller godt kunne tænke dig at prøve at træne med ham. Ellers må du have en rigtig god dag. Vi ses. Når telefonen ringer, det er rigtig fedt. Sikker, Alexander.